Ja, op til mig det her. Wrestling container på toppen. Er det hårdt? Ah, min ryg. Så hvad skal der blive? Så vi vandt. Og I var så gode, mand. Alt livet tabt. Jeg prøvede så hårdt at være dårlig. Jeg offrer mig selv til en 10'er senere, så jeg ikke skal være med til det her næste år. Det er faktisk en vinde. Det er ikke nogen, der vil med. Okay, hej klanen. Her er statusen. Vi vandt ølstafetten, desværre. Men det var med ren skill. Så var der den næste post her med toiletbørsterne på hovedet. Den vandt vi på grund af sabotage på Bredskov. Vi skal dø. Så vi må ikke vinde flere, ellers så står vi på at vinde og skal stå for det næste år. Fuck Bredskov, de skal slagtes! Ja! Valgte at hoppe ind i 3 vældige deltagere, og som hver år, så går vi selvfølgelig lige igennem deltagerrunden her. 3, 2, 1, og hoppes! Altså Bastian synes jeg jo, som altid, det er jo pladser, det er jo Simon har god højde, ja, det havde jeg. Begynder på scenen. Det er Asbjørn fra LM. Nu begynder det Asbjørn fra LM. Der kan ligge i en hånd af anden tredjepladsen. Førsteplads, hvorpå den hele præmie er 1 giraffejer. Er ingen mindre end værtdommerne, siger du. Bastian fra LM. Hej klanen.
Vi er nået frem nu til lige midterpunkt, inden vi kommer til søen. Vi har haft det skide, vi har holdt en pause nede på den store, vi har alt med her. Ikke? Og vi er klar til at rykke videre til søen, lige bade, og så op på bakken. Det har været chill, og jeg skal have tøjet af, og jeg skal helt ned i vandet. Ikke? Det er klart. Vi ses senere, vi har drukket 1 million bajer. Hej klanen. Statusen er, at vi for første gang nu har mødt en dansk Karen, der siger, nej, I må ikke stå der. I må ikke stå og lave larm i vores park. I forstyrrer dyrene. Og vi ringer til politiet. Og jeg står og prøver at forklare til dem, jamen altså, vi har gjort det her de 20 år, og de er sådan, nej, det må I ikke. Det må I slet ikke. Og det er sådan, men det vil vi altid gøre. Og de, nej, jeg har aldrig gjort det før. Jeg har aldrig set jer. Vi er herude her gang. De skal bare stå og kommentere og sige fucking løgne. Så nu rykker vi, fordi vi gider ikke have dramaer. Så nu er vi bare på vej til bakken, fordi de er nogle kællinger. Men vi nåede nøgenbade, vi nåede at drikke bajer, vi nåede hygge, vi nåede limbo. Det eneste vi ikke nåede, det var limbo. Det eneste vi ikke nåede, det var at finde ud af, hvem vinderne var. Så det får vi vide på bakken, eller forhåbentlig tager vi en pause undervejs. Så kan vi finde ud af, hvem vinderne af udlysgrunden er, og hvem vinderne af bedste kostyme er. Rundt så højt til præmieoverrækkelsen. Nej, hvad er det, vi ser nu? Nu har jeg sagt koldskål. Er det? Klan, vi har desværre vundet, så er det os, der står for det næste år. Det er de triste nyheder, jeg nogensinde har overgivet til nogen. Vi har fået lov til at lave det til en ølbong. Vi laver den om til en ølbong, så den banger. Men vi skal slet stå for det, og det er der ikke, jeg styrer. Men det har været sjovt, og vi har kæmpet hårdt. Og vi har haft det sjovt, og vi har drukket 1000 bajer. Har vi det? Og vi er klar til at drikke 1000 bajer mere. Jeg troede, de ville give os noget chokolade eller en god præmie eller sådan noget, men de har givet os en fucking gås. Altså, uden ben. Forbandt det stok! Hvad er det? Trane. Ja, det var perfekt tilbud. Vi har ikke engang fået noget, vi kan beholde. Jeg ved, hvor trækken skal sidde. Jeg ved, hvor i hvert fald Jeg faldt ned, okay? Jeg var meget temperamentsfuld lige før, okay? Men dame i baren sagde, I må ikke have øl med på baren, okay? Så jeg sagde, okay, så tager vi dem ud og drikker dem uden for baren. Men nej, hun tog dem. Hun tog ikke om min øl. Hun tog os hans Faxi Kondi, okay? Og hun tog dem ind på baren. Og jeg var sådan, nej, please, giv mig min øl. Og hun sagde nej. Så vi har taget en stol, okay? Vi har taget en stol. Det er noget nye nogen. Og vi har fået en ny øl. Det er fucking lækkert. Ej, det skulle ikke. Hvad er statusen? Jeg har ondt i maven. Var det godt? Jeg har virkelig ondt i maven. Det var godt. Det var godt kød. Jeg Bastian der yderst. Lauke der. Se, jeg nåede 24. Jeg nåede highscore for i dag. Hvad med dig, Lauke? Hvad nåede du? Har vi en krybskytter med sit bytte efter en lang dag. Jeg var ude i fucking sur over at tog min øl i baren, Så skal vi tage de første skridt ud af døren som en fri mand med en ny stol. Yes!